Hej så. Jeg håber, I alle har haft en god jul og fået nogle gode julegaver. Butikken, ja, den er jo lukket indtil den 4. januar, så det giver os noget tid til at vise nogle af de produkter, vi har på butikken på anden vis. Så og der er for eksempel linen, fletlinen fra Elex, en super glat line, som kaster fantastisk. Jeg har selv brugt den her i juledagen, så den vil jeg godt skrive under på. Udover den er præcis i sin tykkelse, og som sagt virkelig glat, så er der også en lille detalje. Det er, at hver 5. meter, så ændrer den. Den er jo blå, og så er hver 5. meter kommer en gul markering på 10 cm. Det betyder, at du kan jo ved lidt mere præcis, hvor langt du kaster. Jeg ved godt, det er egentlig mindre betydning for fiskeriet. Men vi fisker mange timer, hvor vi fanger ikke noget. Så er den her lille nørdet ting, at man ved, hvor langt man kaster, og hvor lang var udløbet på fisken. Måske var den ikke 40 meter, som man troede. Måske var den kun 5. Det er en mindre ting, som måske ikke er så lille ting alligevel. Så vi har købt et retsparti, så vi sælger dem til faktisk en ganske fornuftig pris til 399. Ja, butikken er selvfølgelig lukket, så besøg vores webshop, og så kan du finde produkterne. Knækkerbræk.